vi privilegerer det, fordi vi træner på de bedste. Det kan vi ikke i hjernen. Det kan jo. Jeg har bolden, Martin. Når jeg har spillet bolden, så skal jeg lige bevæge mig ud, så skal jeg lige tage et temposkift ud af den firkant, jeg nu er inde i. Er I med på det? Så hvis jeg dribler lidt rundt herinde, og så lige pludselig spiller Martin, så laver jeg lige temposkift op i den anden firkant. Okay? Martin, han behøver ikke spille mig første gang. Han dribler bare rundt, indtil vi får kontakt igen. Spiller han mig, så laver han en lille temposkift. Er I med på det? Det er godt i forhold. Det er rumorienteret. Ja. Spil lidt fri rum, ja. Fri rum, ja. Vi kan ikke bare løbe, vi skal løbe ud i rummet. Vi skal orientere sig i rummet. Det er ham, der spiller bolden, dreng. Vi skal have spiller løbe på. Og så skal se samtidig, så glemmer de lige den ene. Og så vunder de løbet af. Prøv lige mærke det. Det er da naturligt, de bare sprinter hen i fri rum. Fint temposkift, drenge. Fint temposkift. I en firkant der. Har vi en firkant der? Hvem er herovre? Det er Kalle og Mads. Vi stiller, jeg låner lige bolden her, Mads. Kalle, du står lige hernede bagved her. Jeg er lige dig lige nu. Nu spiller jeg på Mads. Jeg går imod ham, presser ham. Jeg behøver ikke spille ham første gang. Jeg kan godt lige tage et træk med det, og så spille ham. Spiller jeg Mads på hans højre ben, så tager Mads den første berøring til hans højre side væk fra mit pres af. Spiller jeg ham på hans venstre ben, går han til venstre. Okay? Mads han dribler herop på den her kejl herop, og så er det ham bagefter til at spille mig en bold. Med på den? Vi viser lige en gang. Klar, Mads? Ja. Får den der. Kom. Ja, glimrende. Og du løber derop. Og så er jeg klar hernede. Det er så Kalle nu. Vi viser lige en gang mere. Bare kom, Mads. Kom lige lidt imod ham. Det er ja. Glimrende. Yes. Vi kører, dreng. Kom. Sørg for at komme tæt op på hinanden. Jeg skal forstå betydningen af. Det er sammen, hvis de aflever hinanden. Det er det, man snakker nogle gange med kommunikation på banen. Ja. Siger, at de spiller sammen nok. Det er non-verbal kommunikation. Det vil sige, når ved at han afleverer til den fod, han gør, fortæller, at man kan gøre med det. Ja. Så det er ikke bare en, men du skal aflevere det. På den rigtige fod. Højre, så ved han, at man kan tage med frem. Ja. Aflevere til venstre, den her frem. Så ved han, der er plads til den side. Med fjernspring, nu tager vi den med nærmeste ben. Med? Får du den på højre, så trækker du den mod venstre, på venstre og mod højre. Klar? Der. Ja, vi vil gerne lidt mere ud mod, kom lidt mere ud mod den modsatte hjørner. Vi prøver lige en gang til, Kalle stiller lige hernede en gang. Kom lidt længere ud mod kejlerne der, så vi ikke kommer for tæt på mig, så vi trækker den ud af mit pres. Ja, det var fint. Glimrende. Vi kører, dreng. Højre. Nej. Og så er han ret løbende her. Han laver den tredje bevæger. Og det er med den nærmeste ben. En mand dernede, ja. En mand her, en i midten, eller to i midten. Er vi tre der, dreng? Ja. Godt. Nej, skal vi prøve at sige der? Viser lige, hvad vi skal i gang med. Det kan sagtens overføre. Det her, det er... Du laver træningskopier. Lige nok, og så kan man sige... Hvem har du, Oliver? Du går bare i en grupper med 4. Eller med 3, undskyld. Så skal man selvfølgelig... Det er ikke lige regulere lidt, så kan man gøre et eller andet med... Kalle derude en gang. Måske inden de tager 3 stopper. Yes. Det der sker nu her er, jeg får lige bolden Mads. Når jeg spiller dig, du søger bare lige ud til en side og vender op på dit fjerneste ben. Er du med på den? Du må godt have lidt større afstand. Det er også til at gøre, når vi har flere firkanter. De steder, hvor vi har 4, der skal vi bare lige på et sted til at spille bold. Så vi spiller den op her, vender op i banen, spiller Kalle. Yes, ud i modsatte side. Det er ja, vender op og spiller mig. Mads. Ja, vender op igen, får den på fjerneste ben og spiller der. Yes. Vi kører her. Jeg ved godt, der er næste skridt. Ja. Hvis du kan frem her, ikke også? Ja. Så tager en modsat, så bremser du. Yes, prøv lige stoppe en gang! Drenge, vi er ikke på kampen. Den hedder, når man er vendt ud her, vi spiller hurtigt modsat. Vend op, spille. Det skal gå meget, meget
stærkere. Det går alt for langsomt. Okay? Vi skal have mere kvalitet. Derfor er det også kun 7 afleveringer, så kommer man lige ud og får en booster igen. Men når man er herinde i midten, så det er man træner på, så skal man ned med en med være der. Lige sådan ude på kanten her, de bolde, der bliver sendt afsted herude, bliver så med til at træne ham ind i midten, og lige om lidt til jeres tur, der skal så også være kvalitet i. Klar igen? Ja. Vi gør det bedre, dreng. Kom! Hurtigt, Martin. Der! Yes! Og bevæg dig ud. Ja, kom igen. Lige en lille pause. Vi er ved at være igennem nu. Kommer der en lille øvelse på her til sidst, hvor vi lige skal orientere os. Kalle, du tager lige de 2 trøjer i hænderne. Det der så sker her, når Martin han har fået bolden, og han vender op, lige så snart han får bolden her fra Mads, så skal han lige kigge over skulderen, og så skal han råbe orange, inden han spiller bolden. Er med på det? Så vi skal lige vide, hvad der sker bag os. Allerede inden vi modtager. Vi skal gøre det, inden vi modtager bolden. Okay? Man må lige gå ud og hente nogle trøjer her. Kom. Jeg skal have en god dimension. Ja. Du skal kigge op. Ja, for sent. Det er snart. Du skal lige pludselig gøre 2 tidspunkter. Ja. Du får de problemer, ikke? Ja. Du har også en dårlig udklar. Ja. Det er svært. Det er svært, ja. Han får bolden. Du kan se. Hvis han er en blå, så kan han aflevere til hans højre, det er de blå. Men han skal sige, Jeg siger farven, så hvem han afleverer til. Det vil sige, når han får bolden, så skal han kigge op. Samtidig med, så kan han kigge op. Ja. Nogle gange kan man da gøre den, inden han får bolden, så skal han lige skue derude. Så, det skulle det. Så du tvinger ham til at kigge op, inden vi modtager bolden. Ja. Så misser han temmelig nu der, fordi han kigger op i op. Det begynder at blive svært, ja. Hvor synes du, eller hvor stor problem vi får? Ja. Ja, og så skal vi have 2 andre heroppe. Er vi også 2 med? Lige til at starte med. Hvem er du mere på hold med? Mogensen, kom lige heroppe en gang. Kom lige her, Mads. Det er nogen, som man ligesom Den før, hvis vi sådan skulle sætte en indikation på, hvem kunne det have været i vores træning her? er det noget selv. Det vi gør typisk, det er, at vi holder med nogle Kant måske. En angriber, ja. det er jo talentchef. Det kunne også være. Jeg går og kigger på Fynbyen og kigger på. Så nu hørte jeg dem op og Fynbyen. Så kan vi godt lave en her specifikt for bakken. Er det dig, der er på 80? Det er fandme godt. Ja. Den del der, det skal vi jo have. Du tager en rød trøje. Vi skal være bevidste omkring Næste tager en blå. det der med Med på at den. Vi spiller en bold nu her. Du skal spille den første gang. I søger, den ene af jer søger ned i banen her, og den anden søger lidt op i banen. Så det vil være Morten, du søger den her vej op, og du søger der. Okay, hvilket stadie til spil konkurrence laver vi lige en aftale om. Når Tobias han har haft 7 afleveringer, så bytter han med en af de andre. Med på den? Du bedre end 14, du bedre 5, og så ligge på. Tobias er klar til at spille den første gang. Så finder vi ud af det. Altid spille Selve øvelsesvalg. Start med at kigge på bolden. Det finder vi selv ud af. Og så kører vi. Men vi gør typisk det, at nu så laver vi. De er gode til at træne med hinanden. Vi tager sådan tit ud og træne med uge 17 og uge 19 og Anders. Ja, okay. Nogle gange kommer I til dig, vi træner med drengene. Altså, vi er faktisk gode til at træne på tværs af hinanden. På den måde inspirerer hinanden og diskuterer fodbold. Så gør vi det, at vi har sådan et øvelseskatalog, altså hvis jeg selv laver en øvelse på tirsdag eller andet, så er det god. Så skruer jeg ned eller et eller andet sted over klubben, så folk går ind og kigger. Og det er emne og det er tema også. Så kan der godt være en 4 øvelser, det skal de kunne. Simpelthen i Barcelona. Jeg har helt klart et øvelsesvalg. Det siger du dernede. Hvis du gerne flytte jer lidt hurtigere. træner 4 gange. Han skal simpelthen hvem han skal
Bjørn og Ivan, det er lidt for jeres skyld i dag, så vi går mange øvelser igennem, Ja. hvor vi normalt sådan, der vil vi dvæle lidt mere ved det, men det er sådan, I får så meget som muligt at tage med herfra. Det er rigtig godt. Ja, lidt tilbage igen. Kom igen, dreng. Se, hvor den røde løber hen. Når får han at vide, at det er den røde, han Når skal bolden er undervejs, så bevæger han sig først den røde. Han må ikke bevæge sig før. Så er han blevet dækket op. Og det er kun den røde, det er bare sådan der. Ja, så aftaler du. Ja, okay, det er ikke for gang til gang. Det skal han så holde øjnene, når bolden er undervejs, så skal han se, hvor han løber hen til. Så skal han lægge tilbage til Han blå. må først løbe, når bolden afleverer. Så løber han først. Okay. Men det er jo det, så her. Bare det, i stedet for at løbe deroppe er, så kan næsten løbe dernede, eller der. Så må man stille lidt større vind. Ja, okay. Fordi hans aflevering, den nemme, så bare lige skal aflevere lige frem. Præcis, han løber dernede i stedet for væk. Vi har en mand i ryggen, der vil vi så gerne vende på nærmeste eller fjerneste. Nærmeste, hvor mange til nærmest op med lappen? Det er jeg glad for. Yes, så vi vil gerne vende rundt her. Med på den. Så lige inden vi modtager bolden, der skal vi lige holde øje med, hvad sker der bag os. Fordi vi vælger ud til en side nu her. Det er gerne den side, vi vil vende til. Okay? Den er svært, den her. I må vende på nærmeste ben, og I må også godt i dagens anledning vende på ydersiden. Er I med på den? Og man skal stadigvæk drible over mod den orange. Yes, vi prøver lige at vise en gang her. Kig lige ind på midten. Der. Ja, det bliver stadigvæk det fjerneste ben, Sebastian. Ja, det kan godt være, at vi skal have lidt mere tid. Du må gerne rykke lidt længere opad. Vi kan eventuelt... vi kan lige gøre sådan her. Hvis vi nu stiller Mads der, så kan vi lige starte heroppe. Så kan vi skabe rum for os selv ved lige at løbe op og komme i mål. Er med på det? Vi kører. Der. Glimrende. Yes. Jeg ved godt afstanden her til sidst, at det bliver lidt korttrækning. Nu prøver vi lige. 5 bolde, så bytter vi. Skal man vende der, hvor du er? Hvis du kan vende ud til den side, hvor han er, så er det rigtig fint. Okay. Så kommer vi lidt væk fra skyggen af modstanderne. Ja, så kan se, ja. Han til at få en rød på. Okay, fuldt. Man skal vente til den side, den røde han går hen. Siden han modtager på den, det er svært. Det er svært. Selv nu, når det kommer i... Ja, han vender den side den røde. Side, Ja. eller en side. Ja. Og det der vender. Ja. Det er næsten problem. Det er ikke lang tid til Det er så at... hellere have, Se om vi kan sætte farten lidt op i vores aktioner, drenge. hvis nu Iman skal modtage bolden på dig, Bjarne, så er det til at dække. Glimrende. Sørg for at komme godt ned i knæ, drenge. Have så mange tryk på bolden som overhovedet. Så hvis han der Han er jo i den dårlige. jamen altså nu som hvis siger, vi synes han er pisse med, så er han dårlig, så synes han, Er I klar igen? dårligere. Yes, vi kører bare. Så synes han, Altså, nu har vi arbejdet lidt med første berøring og lidt med afleveringer. Nu går vi lidt over i noget driblinger nu her. Det er også igen, det er for hurtige fødder. Det er jo ikke normalt noget, jeg sådan vil lave i den samme træning, fordi vi er 2 forskellige. Men det får I skal sådan se sådan lidt med, hvorfor nogle tekniske ting, vi arbejder med. Ja. Så det er simpelthen i hver skridt, at de har en boldberøring, der er enten yderside eller inderside. Eller Ja, skiftside. præcis. Sammen på, ja. Det er ikke sådan her med en dribling kamp, vi har hurtige boldberøring, de hurtige fødder, vi trækker. Sæt farten op. Der, godt Tobias. Hold da kæft. Og gerne kom bredt, drenge. til tid. Gerne kom bredt. det er jo fordi, at når du skifter fod, så flytter du faktisk bolden til mig. Ja, det gør du. Du rykker meget på tværs. Så er du på modstanderen væk, ja. Ja, den skal man jo. Den kommer til at tage lidt tid. Det er ikke sådan god. Der, ud til siden. Stik foden lige. Foden lige foden frem. Ups, kom nu bare lige til siden.
Kom mere på tværs, Jeppe. Lidt mere på tværs. Det er afgør det her, de har de deres tyngdepunkt. Ja, kom gerne sætte lidt mere fart i. Yes, vi kører. I er 3 her, I starter her. En der starter foran futte. Yes, vi kører. Kom igen, Sebastian. Videre. Følg med, Rasmus. Ja, kom igen. Yes, vi kører på, dreng. Jo, han trænger mig, så tager jeg over. Hvis man bliver ned i fart. Så ned over, så tager jeg over. Prøv lige at vise det. Er I klar her en gang først? Ja. Og vender og spiller ned. Og tager en første røring forbi ham. Der, yes, stop! Så kører vi imod Sepp nu, og så kunne vi godt tænke os at se en Laudrup-finte. Eller en Zidane-finte. Den, hvor vi lige træder op på den. Der, og ruller. Ja, kom igen. Og så kommer Mads Kikken imod. Og så laver vi enten en husmandsfinte på ham, eller en Okocha-finte. Den bestemmer man selv. Yes, og tager den med klasse. Vi prøver lige at vise den herovre en gang også. Okay. Er vi klar? Nu med det hele. Der. Ja, kom igen, Kalle. Ny bold. Ja, kom igen. Martin lægger pres på. Der, ja. Ja. Ja, det er okay. Super. Bytter plads på den måde. Yes, vi kører på, dreng. Kom. God vending, Mads. Kom med. Der, ja. Glimrende. Kom. Nedover. Og Mads, du skal ned og lægge pres bagefter. Det er jo den mening. Der, god vending, Rasmus. Fremtidig fodbold, det er ikke så meget, det er egentlig noget med, det er mere at spille mellemrum, inden man spiller vender midt. Kom, hold fart den. Glimrende, Sebastian. Det er super. Du ser vel ikke de der, du ser typisk storhånden, at denne spiller kanterne af venstre. Det er fejlfået, det vil sige, hvis du er højre side, så har du venstre ben ude, og i venstre side har du højre ben. Godt, Mads. Ah, okay. Så laver den, hvis jeg er højre ben, så her så jeg kan tage med ind i banen, og sige, hvis bolden bliver spillet, så kan jeg ind i mellemrum og modtage bolden. Det bliver tendensen mere med. Eksempelvis det vi praktiserer, vi har ikke rigtig nogen kanter for os, der går på ydersiden, som er udefold, i det uden af bakken. Så det er noget, der går ind i mellemrum og modtager bolden. Så kommer bakken på ydersiden, og spiller til mere praksis for inden. Klar sat. Der. Op og læg pres på, Niklas. Ja, kom igen, Simon. Hold farten. Ja, kom igen. Ja, super. Drenge, især når vi laver finterne her til sidst her, sørg for, at vi tager den med ydersiden, så vi kommer væk fra ham. Det er rigtig svært for dem, den vending der, hvor de skal vende på den nærmeste ben med en mand i ryggen. Ja. Hvorfor gør du det? Jamen, det gør jeg, fordi at når vi skal skærme ham af. Normalt så er det også selv tab, hvis de er rigtig dygtige, og så skaber de rum for sig selv ved for eksempel lave en forfinde eller et eller andet, så de kan vende på de fjerneste ben. Jeg vil lige, hvor min modstander er, så vil jeg vende på ham. Ja. Det vil sige, hvis jeg får evigt nok rundt for mig her, så vil jeg vende den her. Ja, rundt på. Ja. Men det vil du også gøre med de nærmeste ben. Ja. Det vil du ikke, der vil du ikke vende sådan her, fordi så blotter du bolden. Det gør det ikke, hvis jeg får ham her på den side her. Nå, på den måde? Ja, okay. Ja. Fordi det er svært at vende 100%. De får tit tilbage i banen, når de vender på de fjerde. Eller... Du sikrer bolden bedre, men den er svær at vende. Ja. Så skal det tage ydelsen, når han gør det der. Ja. Prøv lige at vise en gang. Mads, vi kommer lige først. Der.
Vender. Spiller op. Ja, kom hjem. Ud i en... Find vinkel. Ja. Så bare tag med, Mads. Og du kommer bare imod, Jeppe. Du kommer bare imod. Der. Okay. Prøv lige en gang her på midten også. Fikset lidt. Godt sparket ind. Det han gør der, også der, da han tager den, så løber han lidt imod igen. Ja. Kommer lidt væk fra ham, og det er det, du mente før med, at komme lidt væk fra modstanderen. Det første brøk, ja. Ja. Altså ham lige inden, der tager den med, ikke også? Ja. Så vi tager lige kig lige der. Yes. Ham der. Der. Han skal trække noget. Han skal også møde den. Ja, han skal møde den, ja. Det bliver han stående på lige. Stående, ja. Og man må også stadigvæk drible forbi ham. Ja, det gør selvfølgelig også ham, der løber op mod ham, skal løbe lidt hurtigere. Det bliver jo kunstigt. Ja. Forsvaret skal løbe lidt hurtigere op mod ham. Ja. Yes, vi kører på. Kom. Og det vil sige, nu skal vi samtidig, fordi ham der afleverer, han afleverer bare bolden. Det er pisse dårligt. Du kan høre for altså det der med, jeg synes, de vender det forkert. Jeg synes ikke, man skal vende den over. Jeg synes ikke, man skal vende om som støtte. Nej, kom ud af balance. Ja, og så får du ikke flow. Du kommer til at vende bagud hele tiden. Hvis jeg skal spille den her retten, så er det med en dårlig... Eller langt. Ja, langt. Den over den der. Hold bolden så langt. Ja, det er rigtigt. Ja, der skal han flytte sig over. Der. Glimmerne. Og spark i kassen. Okay, Mads. Fed. Ja. Tager dem en bid, og så skal de nok finde ud af noget. Spiller de på hele banen, eller hvad? Så siger man, at der er omsætning til der. Det siger så, at du skal træne, så ender vågne over. Du gør de ting, du har øvet. Nej. Nej. Jeg skal ikke op og sige. Spil ned til de blås. Har jeg op, tung 2? Ja. Kør derfra. Nej. Det er en orange bold. Futte. Hvad gjorde du galt? Nej. 2 og kun 2. Kom igen. Nu ser jeg det, de har øvet om, de kan ned. Ja. Ja, det er en blå bold. Det er sgu